Hallo og velkommen til den her video, hvor det i dag simpelthen er kommet det her, hvordan man ser det, news. Den her, Airstrike, som da jeg læste om, der virker en rigtig OP. Nu har jeg prøvet at bruge den et par gange, og jeg synes ikke, jeg ikke rigtig ramt nogen med den overhovedet. Altså, jeg ved ikke. Det virker ikke sådan vanvittig OP, som folk siger den er. Det er måske bare min mening, I don't know. Men det tager vi lidt games med, og det får jeg nogle clips af her. Men I får de clips, selvfølgelig kode køen ind i iTunes-shoppen. Og så skal jeg så huske at sige, der er mange her på det seneste, der begynder at se mine videoer, som ikke subscriber. Hvis I ser regelmæssigt, så gør mig lige en tjeneste og subscribe. Og like videoen også gerne. Det må I altid gerne gøre. Ish. Så skal jeg snakke mere. Dansk. Lad os komme til videoen. Vi er ikke blevet færdige med at smadre grill, er vi? Nej. Nej, vi har stadig bækken på. Og jeg lader den i hals. Are you dying? Jeg dør. Don't die, not now. Ej, det er for super behageligt. Nå, jeg var stadig mærke, Ja, det går godt, at jeg har den faktisk kun det, jeg kan lide. What the fuck? Ej, helt hår i øjnene lige nu. Hvor græder du? Det er behageligt. Jeg mærker ikke, at det er gået væk. Det er lidt ude. Det er ikke rart, det her. Gå væk. Hør hjælp på det. Ja. Ah, du er behageligt. Er du okay? Nej. Jeg har ikke noget våben. Sneaker jeg mig lige hele vejen ind der. Han er low. Han dør. Nice. Drop out the way. Du kan tage pumpen så. Okay. Jeg ved ikke, der er en, der står oppe på taget begge to. Okay. De står bare hard. Er I nok? Ja, nice. Scoped af OP. Og han er sådan død. Ja, nice. Jeg har alt mit liv, men det er fint. Real alive. Både i Fortnite og i virkeligheden. Yes. Ja, han havde en. Havde han en? Han havde en. Er det Mikkel? Kast det. Nu ser vi, hvad der sker. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker. What? Det er bare ligesom den der i... Call of Duty. Okay, det var ikke så meget, der skete der. Det er ligesom Night in the Saved World, der er der sådan en bonus ting. Det var ikke sådan en storm. Hvordan skader det ikke mere? Jeg har lige hovedet på ham. Han der må du også godt. Han blev taget af en anden. Kender vi den? Kender vi spillet igen? Åh, ja. Ja, det er måske ikke lige... Vi er også lidt uheldige. Nej, men hun har fået en makker. Nå, det er derom, hun sad og racede. Oh my god. Oh fuck. Ah, en grill. Jeg havde ret. Der er der to grills ind i midten. Ej, kæmpe genbrug af jokes. Oink, oink. Nice. Der er kæft, det er min drone hernede, der bare kører på jorden. Hold op. Det var en kød. Jeg fik en i første kiste. Let's go. Der er lige en anden her. Ja, det er mig. Kom her. Jeg har mange ting. Han har skjold. Oh my god. Få en kop. Vent, hvor er der minisind? Der er landet derovre. Hvor fanden så jeg ikke dem? Jeg tænkte lige på, at der var en, der landte ham. Fuck, han er dum. Ja, det er mig, der har den dumme. Det er faktisk mig. Men det er bare så nederen og farm. Mhm. Farm vil bruge min tid. Er min afhængighed. Hjælp mig, hey, kig, min tomat er helt perfekt. Ej, stop, nu er det nok spillet tager mit liv. Hvad lige for en sang, den rigtige af dem? Hvad lige den hedder? TikTok on the clock. Ja, det hører jeg faktisk gerne. Tonight, det er en baller, der er lige der. Ah. En levende baller. Okay. Au. Det er selvfølgelig unlocking. Kan jeg få lov? Nej, jeg faldt op med. Jeg ved ikke, hvad han laver. Nej.
Jeg ved godt, han ikke har dig, ikke, men nu lad mig kæmpe min fucking bold. Nej, han er lige på mig. Ned under. Lige der. Very nice. He was there. Found a sloop. Drink it really quick. Med dagens fortbite egentlig, lad os lige kigge efter. Oj, oh, ja, yes, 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 yes. Det er lige meget med dagens fortbite, jeg har fundet en airstrike. Og vi skal videre, for helvede, det er slet ikke. Jeg er det bedste dag. Du skulle skynde dig. Det lader jeg slet ikke lige mærke til. Jeg blev sniped hele tiden. Jeg ved ikke, hvorfor du så... Jeg er nødt til at launch op på dig. Ja, det er det. Jeg har begge mine vægge, så... Nej, det er bare fjernsynet. Hey, nok. Der er nogle andre, der skyder på dem. Selvfølgelig. Han er low. Åh, oh, der kommer... Yeah! En død, en død. Ja, der kommer. Ja, ja. Okay. Han er low. Åh, oh, der kommer... Yeah! En død, en død. Ja, ja. Okay. Ud i en plom, så kan jeg godt prøve. Hvor sidder han nu? Ja. En knocked, en knocked, en knocked. Hvem var det? Der har man til venstre, venstre. Det ved jeg ikke. Jeg går lige sådan her. Det går det. Jeg vil ikke lige være, lige være spændende. Så smutter jeg lige tilbage her. Jeg bare gemmer mig her. Jo, det er meget let. Jeg steamer op til dem. Jeg fik ikke blæstet. Hallo. Nice. Det fungerede somehow. Hun blev lige drikket en sløb der, hun. Der er der en launch. Åh, oh, der var lige det døde der. Der er en der kæmpe, den der launch pad fuck der. Ja. Det er lidt farligt, hvis han lige sendte trap der. Ja, ja, det er så hurtigt han ikke. Om 43. Nå, lad os lige svige ham. No ground warrior. Jeg er helt... Når man kører musikken, så kan jeg godt. Så er det røde. Også selvom det hus aldrig giver mig noget våben, men nu prøver vi. Jeg kan også bare lige se noget grønt. Okay, så er det en fucking pistol. Jeg siger ikke, jeg havde callet den det med ikke få noget våben, men... Det jo, det er selvfølgelig det, skal igen. Der er en, der ikke er helt okay med mig her. Jeg kommer med en drumgun. Jeg havde kort energi. Jeg prøvede at risk mig. What? Ah, men altså, vens kort selvfølgelig. Den laver den. Jeg nåede det lige. Jeg lukker øjnene, og så går jeg sådan her. Det bliver dusty så. Okay. Tak. For helvede, man. Du skal ikke gøre mig dø. Jeg døde ikke. Det var fandme til du. Ja, det var det. Jeg er bortet. Jeg headshotte ham derovre. Der var ikke så meget på den afstand. Ja, han ramte igen. Han ramte ud. Han er low. Nice. Åh, oh, han er low. Kom her. Det er selvfølgelig heldig timing. Jeg gør den her, jeg laver det her. Han er low. Han er nok. Der kunne jeg ikke sætte den. Oh, okay.
Han er ramt på 120. Og nogle shotgun-skud. Jeg har meget lidt også, men jo. Efter loot langt før. Wow, voldsomt. Jeg ligger lidt loot hernede. Jeg ved egentlig ved siden af os, eller? Ej, hvad skal jeg gøre der? Jeg lå her. Au, jeg tager dem overfra. Oh my god. Au, au, han er på nummer. Ej, fuck. Fuck. Jeg tager min skud. Og så må jeg skudt bagfra. Ja, jeg bliver... Jeg kravler ned. Jeg bliver skudt på, jeg ved ikke, mange hold. Har jeg nogensinde været nok så mange gange i et game? Det tror jeg nok ikke. Der er også tre hold, der skyder så meget der. Okay, vi skal bare skynde os ind. Nej! Nej, what? Fuck. Var det worth? Simpelthen uheldigt, at jeg har gemt sig på rekord, der hvor der, vi lige fik de der... grill. Hvad for noget? Jeg glemte rekord, at vi fik de sidste grill. Oh. Det er selvfølgelig uheldigt. Ej, jeg er lidt af en body i dag. Det går ikke så godt for mig i dag, det... Det så ikke, det var. Kant. Jeg så det jo ikke. Kant. Jeg så det ikke. Kant. I'm coming for you. Det er jo så fuck. Du er lidt tættere på det, men ja. Prøv at blive snipet igen. Kæft, jeg er meget hurtigt, mand. Jeg kommer. Nokket mig. So funny. Jeg redeployer lige oven også. Jeg har endnu ramt 150 ham der i luften. Nej. Ja, jeg vil løbe ordentligt. Okay. Der var to på mig. Okay. Det er selvfølgelig heldigt. Meget liv. Jeg har ramt én gang. Wow. Jeg kan kigge imellem en kniv og en gaffel. Lige her, eller hvad? Nej. Hvor fanden? Nå, den er sikkert, der er sikkert den her tunnel hernede, er der ikke? Nå, er det det? Ja. Ja. Det er det også. Han er den ene. Nice. Der burde være good. Ja, den ene, han har endnu liv, eller? Der burde være good. Skal jeg bare lige holde i mål? Så kom her. Han står der. Det kan I se. Blue, han har ikke meget liv. Nice. I'm coming for he. Det kan jeg slet ikke mærke til mig. Hvad fanden er du gang? Kom med. Hans ven er her. Stop på bakken. Og du er på ham? Okay. Han lagger helt vildt. Holy shit, han lagger. En sløb her. Du kan holde sådan en. Jo. Det hedder bare min beloved revolver. Den er oppe på, der. Op på hvad? Op på pikhovedet. Tag det med i den video. Okay. Jeg er blevet sniped. Det er lidt uheldigt. Kæmpe meget liv, skal vi klage ting for. Er der nogen, der kommer over på mig? Det er det selvfølgelig. Er der nogen to, der stopper mig, fordi det vil jeg love. Hvor var du? Jeg popper de to bolde. Okay. Au, au, hun er inde i mig. Ja, der er en her også. Ja, hende ramte en del energi også. Kæmpe først. Hun er ret... Ah! Easy! Kæmpe nice. Er samt big shit. Tak, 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 tak. Så de sidste chokes bliver sådan. Kan ikke godt nå den? Altså gem spil. Ah, nej, jeg bruger den. Tag bandagen med. Så. Det vil jeg få. Den kan ikke nå mere, den der.
Han er ikke overhovedet klar. Dang it. Selvfølgelig bare bolde. Det er selvfølgelig heldigt. Et ryger ikke stå. Huh? Ud tilbage. De er jo sikkert sammen. Ja. Lad os spille. De er lige der, lige foran dig. Blablabla. Jeg tror ikke, jeg får lov til at få det ærter op der. Jeg er ikke ret god til at call. Jo. For mig, jeg var lidt dårlig til at... Oi! Hun måske... Jeg troede lige, han overlevede det. Bare sådan overlevede han de 400 damage. I found his body! Jeg kan lige... Er der kun en mod en nu? Fuck. Men det går altså fedt. You gotta try. Oh fuck, så. Ja, hvis du ikke vender den akker, så er jeg sådan nødt til at aflive dig. Det... Jeg kom til skade meget i dag, kan man sige, men... Jeg skal lige have den her reloadet. Don't mind me, buddy. Ja, nu er han ude. Ja, nej, ja. Nej. Skal lige... Skal lige være sød nu. Ja, skal lige have den her væk. Ja. Det. Stille og roligt. Airstrike. Fuck. Jo. Var der et? Var der sgu da? Så det er bare, han sidder henne. Bare ned med det. What's gonna happen? Boom. De skader den, det. Åh, oh, fuck, hvad det er? What? Så står vi bare der og kigger på sådan et lille joke. Ah. Hvor dum. Det er selvfølgelig nærmest de der noscopes, de ikke rammer. Det yeah. Har han en? Han har heller ikke nogen. Oh my god. Okay, så bare kigger på, at det skulle gå i stykker. Så var han rykket, så det er sådan. Jeg står bare lige ved siden. Det er selvfølgelig uheldigt.